Radio Abe Martin, så kører bussen. Vi er ankommet til Beach Party. Vi er godt i gang. Vi har fået de første kunstnere på programmet. Vi ligger udenfor ved de almindelige mennesker lige i øjeblikket, og har fået en meget almindelig Excite, som de nok har købt i en almindelig butik et eller andet almindeligt sted i Danmark. Det er for det første nederen. Det er heldigvis godt selskab. Hvis du ser, så er der præmiepakkeren herovre til chokoladelægger Eskild, sammen med Louise. De er jo gode venner af V-Log. Så er der hende der Estella. Estella? Ja? Jeg sagde til, at du skulle lave den YouTube. Det har jeg gjort. Hvad hedder den? Du skal synge det. Den hedder Kia 08 02 86. Kia 08 86. Det var forkert. 02 08. Nej. 08 02 86. 08 02 86. Who says I can't get stoned? Call up a girl that I used to know. Fake love for an hour or so. Who says I can't get stoned? Gå ind og kig på Kia 08 02 86. Det er min første dato på det. Ja, hun er... Er du 86, så? Jeg er 86. Kæft, du er gammel, mand. 24 years of age. Haha, du er gammel. Ja. Ja, men det var det for nu, eller... Skal du ikke drikke sådan her? Ej, du var jo reddet, og jeg hældte ikke ret meget i det. Det var light sodavand. Nej, det er Nicoline. Nicoline. Nej. Kig, om det ikke er Nicoline Light. Er det Nicoline Light? Er det Nicoline Light? Er du... Det ser bare lidt light ud. Er det Nicoline Light? Den er ikke kældt af den her. Den er kældt af den her. Det her, det er fryd. Jamen, det er jo ikke den her. Smagen af søde appelsiner. Den er kældt af den der. Den er jo ikke taget af. Så kommer ordenssmag. Hvad? Gå hen. Som Drastrup godt vil have lov til at fremføre for jer, og vi er ret sikre på, at det noget bliver rigtig, rigtig lige med. Men lad mig nu lige høre Grenaa i friske! Nej, det kan I gøre meget bedre. Grenaa, er I friske? Er der nogen, der har hørt om Drastrups sko? Han har ikke taget de rigtige på endnu, men det gør han senere, og så skal I simpelthen lave så meget larm for de der sko, som I overhovedet kan, fordi de er så grimme, at de næsten fortjener lidt god stemning for sådan ordentlig omgang smukke mennesker, som I er lige her. Står du af med Messe, din mor? Nå, men jeg tænkte, vi kunne tage et billede, mig og dig. Ja, det gør vi godt. Ja. Ej, det blev godt, Mads. Nå, ja. Ej, det blev godt. Kan du ikke sætte det på Facebook lige med det samme? Jo, jeg sætter det lige på Facebook. Ja, og så jer, som er på Facebook med mobilen også, så kan I lige gå ind og trække jer selv lige med det samme. Men det kræver, at I bliver ven med Christian Drastrup, og jeg skal jo nå 1000 venner også, og det er godt nok. Okay, det er sådan Nå, før. er det ved at være slut for Gombert og Flanderart på den her gang, eller hvad? Lige om et øjeblik, så er vi klar med meget, meget mere musik. Det behøver ikke gå alt for langt væk. Så er Swedish House Mafia løs. Jeg kan ikke lige huske det. Jamen, det skal bare en sige. Nå ja, personal assistant. Det går jo godt. Det er jo ikke noget problem. Jeg har fået kameramand på, så meget succes er der i min bil. Det er fedt. Det der, det er Jørgen. Ja. Far til 3. Far til 3. Nu far til 3. Ja. Lykke med det. Kun den ene af dem er her i dag. Ja. Christian, som var min første fødte. Ja, og største fødte. Jeg forlod jo ham og mor som barn. Vi har ikke set hinanden i 22 år, og det er faktisk først i dag, vi har mødt hinanden igen. Du fik og jeg vil bare lige sige det her, og det skal du vide, det kommer fra hjertet af. Jeg kan ikke... Yes.
ske en hel masse. Og det bliver sgu ikke så meget en snakke-vlog i dag, fordi der er bare så mange indtryk og så mange fantastiske ting, der sker lige nu. Så lige om lidt, så tror jeg, at tager en tur på scenen og se, hvordan det ser ud, når man står for 10.000 festglade mennesker, 10.000 plus festglade mennesker. Hvis I vinker rigtig pænt, så kommer I med i hans V-log. Tjek hans V-log ud stort set hver eneste dag. Vi startede med at være hver eneste dag, nu handler han en lille bitte smule. Tak fordi du kiggede med på det her afsnit af min vlog. Husk at besøge mig inde på Twitter, twitter.com/cdrastrup eller på Facebook, facebook.com/drastrup. Vi ses i morgen.